Sådan, Mai. Sprøj, sprøj, sprøj. Hvis du skal være kendt for noget ligesom Mette, så sprøj de vinduer. Sådan der. Mai Villadsen er Enhedslistens nye frontfigur. Men ingen aner, hvem hun er. Nok mest fordi vi ikke kender hende som menneske. Det tænker jeg, jeg gerne vil hjælpe hende med. Mai, hvad er det egentlig, du gerne vil være kendt for? Det ved jeg ikke, hvad det skulle være. Altså, jeg er jo bare mig. Ja. Politiker der sig selv. Ej, vi skal lige arbejde på det her. Se, er det skidt, jeg får væk? Vis til kameraet, vis til kameraet. Vi skal have dit ansigt med, ellers kan man ikke genkende dig. Kan man jo ikke i forvejen. Og hvis du skal være kendt, så skal du være med i et reality-program. Kunne du finde på det? I hvert fald noget, ja. Hellere vi end noget andet, tror jeg. Okay, okay. Må jeg gætte? Mm. Jeg tænker sådan Enhedslisten. Altså jeres økonomiske politik. Luksusfælden. Nej. Nyt gæt. Ja, okay. Hus til halsen. Nej, hvorfor det? Fordi det ved sådan gældsramte familier. Det er sådan Enhedslisten. Ej, hold op. Lad os som om, at wow, var det tilfældigt, der var et kamera her? Altid dokumentation til Instagram. Ellers har du aldrig gjort det. Nej, hvad kan du godt lide at spise til frokost? Jeg spiser tit bare rugbrød. Altså, vil du virkelig bare være kendt for at være en Mette Frederiksen wannabe? Altså, for den har Astrid Krag allerede taget. Jeg føler, Mette gør det bare lidt mere troværdigt end de her billeder. Nej, vi skal prøve noget andet. Det er jo ikke ligefrem en, der er sådan... Elsker rengøring. Nej, hvad er det egentlig, du gerne vil være kendt for? Jeg føler lidt, at jeg har prøvet det hele. Kan ikke bare være kendt for at være en god politiker? Det er jo genialt. Hvorfor er der ingen politikere, der har tænkt på det noget før?